Så er jeg fandme færdig med arbejde. Lækkert. Done. Færdig. Væk med det. Klar til efterskole og det hele. Jeg gider ikke det mere. Arbejde er færdigt. Og... fuck, det er rart. Hold nu op. Det er sgu lækkert at lige stoppe med det efter et års tid. Jeg er lige en dag fra klokken 10 til klokken 5 i dag, så jeg er godt smadret. Nej, prøv at se, hvad der er kommet til mig. En MacBook Pro. Ej, hvor smukt. Det er så den her, som I ser lige her. Som jeg kommer til at redigere min video på i dag. Den eneste computer, jeg har redigeret på i løbet af mine dage, det er kun en Apple computer. Så det er det eneste, jeg kan finde ud af, og så falder det egentlig meget naturligt, at jeg ikke kan finde ud af at redigere på den der. Blah. Now I will open it. The computer. Oh. Hey, om. Første gang jeg åbner svinet. Oh yes. Wow. Det er sgu rart nok at have en MacBook igen. Yes. Oh yes. Ja. Jeg vender tilbage. Vi er kørende. Alt er som det skal være. Vi har alle kravene. Alle startprogrammerne. Alt det gode. Det er fedt. Jeg er tilbage på Mac igen nu. Og så skal der bare laves nogle videoer. Det er fedt. Lækkert. Ish. En ting, som der virkelig er længe siden jeg har lavet. Fuck, den er sløv, mand. Jeg er forkølet. Det sutter fandme røv. Jeg håber fandme, at jeg er over det, inden jeg skal starte på efterskole. Det bliver fandme været nederen, mand. Det bliver nederen herovre. Hvad hedder det noget? At starte med en forkølelse. Jeg har forresten fået en ny kop. Jeg købte den, da jeg var i Starbucks i London. Tak for tippet, Mathias Hjermann. Det er fandme underholdende. Thomas Kors sportsprogram. Synkronsvømning. Tilbage til stævnet. Jeg har nærmest samme kropsbygning som Nicolaj Hyppe. Jeg er overhovedet ikke smidig. Jeg synes, det er en ubehagelig øvelse, det her. Jeg holder øje med, at du snyder, Peter. Skal sørg for at strække knæene. Hvordan skulle jeg snyde? Jamen ikke bukker knæene. Stræk knæene. Er I klar? Ja. Og ned. Stræk knæene. Ned med kroppen. Altså, det er et tæt løb, vil jeg sige. Hvordan skal I så, drenge? Ikke særlig lang tid. En time. I kan lige finde en vinder nu. Jeg kunne være ærlig med dig. I må gerne komme op igen. Jeg kan stå der en time. Jeg kan spille kort for noget. Hold nu kæft. Værsgo. Hoved ned. Kig. Ja, I må gerne tage ned igen. Vinderen af test 1. Ja. Meget overraskende. Det bliver faktisk Peter. Det her. Det er dødeligt. Haps. Jeg vil lige gense det specialistiske koncert i KB-hallen.
This is fucking legendary. Fuck, det er godt. Det er specielt. Jeg har fandme været stor fan. Det er helt sindssygt. Jeg hørte jo nærmest ikke en anden gang end Dismiss Lizzy. $80 i Stereo Studio kan give meget glæde i hverdagen. Jeg vil runde den her vlog af, og det er desværre den sidste sommervlog, som I ser fra mig af. Jeg vil desværre ikke lave YouTube-video på efterskolen, som det ser ud nu. Det kan godt være, at jeg skifter helt mening og bare begynder at lave det. Jeg ved det ikke. Sådan som det ser ud nu, så vil jeg gerne nyde mit efterskoleår. Og så vil jeg lave videoer i weekenderne, når jeg kan komme til det. Og så vil jeg ellers bare... Jeg vil selvfølgelig blive ved med at lave videoer, fordi at, det brænder jeg for, og det er super lækkert. Og jeg vil ikke skuffe så mange dejlige seere som jeg. Men det er den sidste video, I ser fra mig. I lang tid i hvert fald. Jeg skal nok prøve at se, om jeg kan få uploadet noget. Eller i hvert fald lave nogle på forhånd, og så lægge dem ud, når jeg er på efterskole. Jeg ved det ikke. Men vi finder ud af det. At der skal nok komme videoer op, men vær lidt tålmodig. I må forstå, at når jeg skal starte på efterskole, så er den første uges tid, den skal lige bruges på at ryste os sammen osv. Og så lige lære hinanden at kende og sådan noget. Så der vil gå lidt tid, før der kommer video igen, desværre, men ja, så kan I gå tilbage og se mine gamle videoer, og så kan I glæde jer til, at der kommer noget nyt materiale. Så vi ses alle sammen. Godnat, sov godt, og I må have det rigtig dejligt, indtil vi ses næste gang. Hej.